Efter jeg har skrevet bogen Kolingkuren, så er der jo heldigvis en masse mennesker, som jeg har haft lejlighed til at diskutere bogen med, og diskutere de forskellige idéer, jeg har til, hvordan man kan få organisationen til at fungere bedre. Det spørgsmål, jeg tror, jeg får hyppigst, det er, at jeg bliver bedt om at forklare, hvad går den samarbejdende organisation egentlig ud på. Og det er der et helt afsnit i bogen her om. Nu hedder det altså så smart, det hedder Innovation Powerhouse, men, på side 177, men det er sådan set den samarbejdende organisation. Og den går i virkeligheden ud på mange 6 forskellige ting. Det første er, og det er det allervigtigste, det er, at man skal maksimere samspillet mellem medarbejderne. Man skal altså prøve at få etableret så mange af det, man kalder værdiskabende relationer som overhovedet muligt mellem medarbejderne. Og hvis du og jeg har en værdiskabende relation, så betyder det, at jeg kan hjælpe dig, hvis du, og jeg ved, hvad du laver, jeg kan hjælpe dig, give dig inspiration til det, du gør, og tilsvarende, du kan hjælpe mig, du kan inspirere mig. Sådan en relation er en kæmpestor værdi. Og i sådan en normal virksomhed, der har den enkelte medarbejder på gulvet måske 3-4-5 stykker af den slags. I sådan en samarbejdende organisation, der har man måske 20 af den slags. Og det betyder, at der får man mere kreativitet, altså flere nye idéer, hurtigere læring, man laver færre fejl, og man gør bedre arbejde. Så det hele drejer sig om det, og det gør man jo så, det skaber man ved, at man laver organisationen mere åben. At man bryder de mure ned, både fysisk og organisatorisk, man bryder de mure ned, som forhindrer folk i at opbygge de der relationer. Og det er den måde, man skal tænke de fysiske rammer, man skal tænke organisation, man skal simpelthen skabe flere forbindelser på kryds og tværs. Det er jo derfor, at nogen kalder det her en spaghetti-organisation, fordi der nede i gryden der kører de der spaghetti-stykker frem og tilbage. Så skal man også inspirere til ukonventionel tænkning, og det vil sige, at det skal variere, der skal være lyst, der skal være mørkt, der skal være varmt, der skal være koldt, der skal være hyggeligt, der skal være, hvad det modsatte det er. Det skal altså være, der skal ske mange forskellige ting, så man ikke bare kører i det samme hele tiden. Så skal man appellere til alle sanser, fordi man bliver inspireret af, at de farver og lys og lugt og temperatur. Så skal man leve sin historie, og det vil sige, at man skal altså, hvis man siger, at man er sådan meget menneskeorienteret osv., så skal det jo ikke ligne en operationsstue i ens kontor. Så man skal leve sin historie, man skal være i det, som det drejer sig om. Og hvis man interesserer sig for hørehæmmede, så skal man sørge for at få en høreklinik lige ind i kontoret, så at man faktisk møder de hørehæmmede, og at man arbejder med dem. Og drejer det sig om miljø, det man arbejder med, så skal man selvfølgelig være maksimalt miljøvenlig. Så skal man sørge for at få et link ud til markedet. Og der er en meget interessant ting, hvis man for eksempel driver en detailhandelskæde, så kan man altså godt linke til nogle af de kameraer, som sidder der, og så se på, hvad er det, der sker ude i de der butikker lige i øjeblikket, så man får markedet tæt på. Selvfølgelig skal man også gå derud og se selv, men man skal prøve at få markedet noget tættere på. Og så skal man frem for alt være tro mod sine værdier. Man skal leve sine værdier. Det skal ikke være noget, man snakker om, det skal være noget, man gør. Og de der ting til sammen, det er det, der skaber en samarbejdende organisation.